som en storbror, han er jo verdens bedste racerkører efter min mening. Der er en grund til, at han har hans autograf på hjelmen og sådan noget. Altså, jeg kan ikke beskrive, at han er ubeskrivelig. Han er sådan, at han kan gå hen, og så tager han sin styrthjelm på. Men lige så snart han har styrthjelmen på, så er ligesom, du kan se, at hans øjne lige ligesom ændrer sig. Så brænder der en ild. Han skifter personlighed simpelthen. Så er han 100% koncentreret. Jeg starter først, når du sådan trykker på starteren på bilen. Med det samme motoren er tændt. Det eneste, du tænker på, det er, hvor du skal bare ordne strejder først. Skud til race, så plejer mig og Thor, som er min gode kammerat, og enten at tage kastbilen eller Audien. Så har vi cyklen med, og så tager vi et par cykelture på banen, for eksempel, at jeg skal gå og køre på. Han giver mig en pissegod støtte, når man er afsted. Der er mange ting, han ordner, som jeg ikke selv skal tænke på. Hvad så, Marco? Er du frisk? Du skal køre nu her om en halv time. Du skal køre om en halv time. Oh, var du væk? Ja, for helvede. For eksempel, ja, det lige kan nå at lige få en time på øje, for eksempel, inden jeg skal ud og køre. Can you hear me now? Okay. 10 seconds. We are P4 now. I think Stenway already went on you. He's 1 second quicker. Do you think it's useful to go on you or save the tires because it's starting to rain quite bad now? In racing, en gut, som er uddannet specifikt til at skal holde en bil kørende med kamp og kast og motor og alt, hvad der hører til bilen, det er ham, der står for at skal holde det i gang under en løbsweekend. Altså, han kører bilen fra pitten af. Jeg skal lave mit arbejde ude på banen og gøre det så godt, som jeg kan, og så står han stort set for alt det andet. Men jeg skal selvfølgelig komme med alt det feedback, jeg kan komme med, og så fikser vi det samme, når vi kommer i pitten. Han justerer og trimmer og gør det ene eller andet for at få bilen til at køre hurtigt ude på banen. Og alle de ting, vi sådan finder ud af sammen, det sidder vi et par timer og læser data igennem og alt det der. Så til sidst så finder vi ud af, hvor vi egentlig begge to er henne i at skal have bilen til at køre ordentligt. How is the high speed entry overseer? The entries of the high speed is where you can feel that you kind of need to be on throttle. That's the same for first corner. So early on throttle, and then it's just stable, you know. Sometimes they go a bit too early, but normally it's stable. Thank you.
Yeah, we are 4 thousandths of a second behind, so try to put in another good lap, okay? We only made the second last corner a bit more difficult, but the rest is quite okay. Let Buckler pass you. I don't want him to drive behind. Under alle træningerne og løbene og alt der er selvfølgelig ham, jeg arbejder tæt sammen med. Og det er altid ham, der skal have alt feedback. Alt det, jeg får hævet ind ude på banen, det skal han også have. Når vi starter første træning, så har vi selvfølgelig fundet et setup, som vi tror på. Wing settings og alt det der, som det skal stå. Og så går vi ud fra det. Men under en træning på en time for eksempel, der når vi ændrer rigtig, rigtig mange. Men det er små ting, vi snakker der. Og det får vi også tit over radioen, når man kører derude med ting, du kan hurtigt fortælle ham over den, så han allerede kan være klar, når han så kommer i pit. Okay, guys, start changing for new tires. Ja, only old tires we should use the rest of the season. Marco, han er sådan lidt mere den That's the thing. Mere den stille person i forhold til Lasse. Altså han er utrolig social og stille og rolig. Han føles meget rolig, og jeg tror ikke på, at Marcos puls den overhovedet går op inden en start på et racerløb. Men i forhold til, hvor Lasse han er måske mere den forsigtige type i løbet, der er Marco han er meget aggressiv, og han tager chancen, når den er der. Og hans kørestil er mere aggressiv end Lasses. Han har en meget mere aggressiv kørestil. Du vil højst sandsynligt ikke se Marco ude på banen give en medkører eller en modkører en finger. Men du vil se mere end én gang med Lasse. Ja, så det er forskellen på den. Når jeg synes, det er allerfedest det her, det er når at det hele går op i en højere enhed, og knejderne de virkelig har succes med det, de laver. At jeg kan mærke på dem selv, at de virkelig selv synes, det, de har lavet her, det er kanon. Det er ikke altid, når de har vundet et løb eller et eller andet. Men for eksempel, hvis de har gjort det rigtig godt igennem et løb, og de har lavet nogle gode overhalinger, så jeg kan mærke på dem, når de kommer ind. De er virkelig tilfredse med dem selv. Du kan sådan mærke det på dem. Det er bare så dejligt. Hold kæft, det er dejligt. Når du kommer så langt, så kan du ikke bare sige, nu vil jeg ikke mere. Det kan du ikke. Der er en masse forventninger. Knejderen også presser dig selv rigtig meget. Så det eneste, vi kan gøre som forældre, det er simpelthen bare at løbe med og forsøge at så hjælpe dem så godt, som du overhovedet kan. Jeg bruger alle mine weekender sammen med enten Marco eller Lasse eller dem begge to. Og det har jeg gjort, siden de var 3 år gamle. Og vi har et kanon godt liv. Så det er noget, vi er sammen om, og de ved godt, at de kan ikke undvære mig, og de kan ikke undvære Connie. Altså, det er en familie, vi bærer det her sammen. Og der er ikke en af brikkerne, der kan undvære sig det game her, fordi så kan jeg ikke lade sig gøre. Det er simpelthen en motor, som skal trække på alle cylindre, altså så fungerer det ikke. De gamle hjemme, de har selvfølgelig været en kæmpe støtte for mig hele vejen op igennem, og det er de også stadigvæk. Hvis han siger go for, så synes jeg bare, at vi skal gå. Så er jeg slet ikke i tvivl. Ham gamle hjemme, han er den eneste, der sådan giver dig kritik. Talk to you then. Okay, du har lavet noget lort, så er han den eneste, jeg får dig yde for. De sådan store teamchefer og alt det, de har det med at bare gå og... Altså, de kritiserer alt det ene på den måde, du ved. Og ens racing og mekanik og alt det, de gør ikke sådan helt. Så hvis du har lavet noget lort, så plejer jeg at få dig yde igennem ham. Så er det altid dejligt at have en mor, der laver noget mad en gang med og vasker tøj. Min drøm er jo egentlig det samme som deres, ikke? De vil gerne få dem lidt, det vil de gerne begge to. Det bakker man dem bare op i, så længe det rækker.